Hej. Jeg troede egentlig, jeg kunne finde en film på det her, men det har jeg ikke kunnet. Så nu prøver jeg lige at lave en, så du kan se, hvad jeg mener. Jeg har et syltetøjsglas, hvor jeg putter piner i. Sætter låget på. Og den vil jeg så have vakuumpakket. Her der har jeg en af de glas, som man kan købe som tilbehør til vakuummaskinen. Den sætter jeg mit glas ned i. Og så sætter jeg låget ovenpå. Sådan, og så vakuumpakker det hele. Den skal man så huske at have, den skal være lukket heroppe foroven. Sætter slangen i, som så trækker luften ud. Og den skal sidde godt i. Og så tænder jeg, det tager jo så den tid, det nu tager, og larmer også lidt. Sådan, så har den vakuumpakket det. Så tager vi lige den her af, og den sidder en lille smule fast. Den sidder meget fast. Sådan. Når jeg så åbner her, så kan man, og det ved jeg så ikke, om man kan se her på videoen, men man kan måske høre, at så giver den en lille klik, og så er mit glas vakuumpakket. Vi prøver. Det var nok lidt svært at høre det der lille klik, den giver. Men her er mit glas, og den buler en lille smule nedad. Og nu prøver jeg at åbne den, så kan du høre. Og sådan, så kan man bruge sin syltetøjsglas til at vakuumpakke i. God fornøjelse.